Det har jo været utilgængeligt en rum tid, så på den måde er det jo, jeg synes jo, det føles lidt som egentlig bare en gave. I 10 måneder har vi fået lov til at følge holdet, der vækker Tornado til live. Altså, ordentligt set, så sidder jeg og skitser på de der main-scener. Prøver at komme med lidt forskellige koncepter til det. Den ene, hun er sådan lidt den kreative opfinder. Jack er hovedkarakteren. Hank han er sådan lidt mere den humoristiske bløde kant. Og det skal du i hvert fald have illustreret til det her pitch. Jamen altså, i den her worldbuilding, det er der, hvor vi sætter os ned og prøver at sætte noget data lidt ind på det univers, vi skal beskrive. Altså, jeg tænker sådan bare narrativmæssigt, hvordan ankommer til en lille by, og det her, det for eksempel kunne være en vej. At der putter man noget ind omkring, hvor skal hovedskærmen være? Skal det være et værksted? Skal vi hen til nogle byer, som i virkeligheden er features? Vil man kunne lave det sådan kontinuerligt ude for hovedskærmen, hvor den så bare fortsat hen i princippet i en del af en by, hvor man bare ser sektioner af det, man kan jo ikke se det hele. Har vi en karakter, der er på vej hele tiden, eller har vi en bil, der er lidt ligesom en endless run og kører derudad? Hvad nu, hvis vi vender lidt 180 grader og siger, jo, det er godt nok dig, der jagter tornadoen, men en gang imellem så er der også tornadoen, der jagter dig. Idéerne flyver igennem rummet. Nogle bliver grebet, andre bliver smidt væk, men en ting er sikkert, det hele er først lige begyndt. Altså noget af det sjoveste, det synes jeg, var i starten af processen, hvor vi ligesom havde det her gamle Tornado Classic, som vi havde besluttet os for at skulle have et ansigtsløft, og da vi så besluttede os for det her med, at narrativet skal flippes til, at i stedet for, at man bare bliver ramt af tornadoer, men at du aktivt er ude og er stormchaser, så vi skal have lavet de her lidt spøjse karakterer, der er sådan nogle adrenalin-junkies, der kunne finde på at skulle køre rundt og jagte. Det synes jeg var ret meget skægt at være en del af. Det er et spil, som kommer til at tage casinospil og det strategiske niveau i casinospil til et helt nyt niveau. Mens strategien bliver lagt fast, lægger Jeppe sidste hånd på figurerne. Jeg kommer fra en familie, der er med masser af kunstmalere, og kan jo godt lide at sige, at det hele er jo som sådan kunst. Vi har designeren, animator. Så der er jo også noget, jeg ved, min bedstefar kæmpede med, at få ligesom liv i karakterer, og få dem til at se ud, som om de har en sjæl. Det giver bare en lidt dybere oplevelse med spillet, ikke? Her er jeg jo i gang med at bevæge dem, få karaktererne animeret og give dem lidt liv. Du får en meget bredere og meget dybere rejse igennem spillet. I sjælen, som jeg føler det, kommer ofte ud af øjnene på karakterer. Og altså små bitte ting som pupiler, der bevæger sig, er med til at vise, at hun ikke bare står statisk. Sjælen er fundet, og i hver eneste hjørne af huset arbejdes der på højtryk. Vi prøver at ligesom sælge det narrativ, vi gerne vil have, spilleren oplever. Og det er altid en sjov proces, for vi har kun sådan 15 sekunder at arbejde med. Jeg synes, vi har ændret på de ting, der ligesom har været nødvendige for ligesom at holde det nyt og lækkert og opdateret og spændende. Jamen, det gode gamle spil, det er her stadigvæk, herinde et sted. Det er bare nye klæder. Sådan er det også med alle mulige andre kreative produkter, ikke? Film og bøger og musik og så videre, ikke? Midt i alt det nye skal arven, DNA'en, ikke gå tabt. Jamen det jeg håber folk ser, det er egentlig hvor underholdende de her spil de er. Jeg synes Tornado Classic var meget cool, og den har ikke været der. Så jeg synes det er fedt, at man får muligheden for at genopleve Tornado. Så dem der kan huske det gamle, de kan forhåbentlig stadigvæk se det gamle spil i det. Det gamle spil var jo på det var i et klassisk kabinet med en glasplade og en lille bit skærm på 15 tommer. Jamen det er jo lidt duften af tobakshøj og grillmad, ikke? Og dengang var vi ikke så mange. Vi var et lille garagehold, kan man kalde det, som byggede de her spil. Jamen jeg kan se, at DNA'en den er bevaret, fordi jeg er en del af DNA'et. Jamen det er jo følelsen af et traditionelt dansk spil, som er meget unikt for Danmark i virkeligheden. Men også påskynde det arbejde, der er lagt i at give det et reshine og et nyt narrativ. Deadline rykker tættere på. QA, i gang med at teste. Hvor mange testcases har I?
Og lige omkring 500. Det jeg laver, det er at styre produktionen i hverdagen. Jamen det er også efterhånden taget noget tid. 24 scener. Ja, som sagt, det er ikke noget lille spil. Det koster at lave spil af den her kaliber. Ikke? Vi har en ledelse, der skal være med til at sikre sig, at vores økonomiske mål de også bliver holdt, og at den retning, vi ønsker at gå. Vi prøvede også noget med et flash, der ligesom kørte med nogle kort, der fløj rundt. Jo, men der behøver ikke en scene, hvis du skal sidde og bruge 1,5 dag på at bygge spejlanimationen op. Hvis bare du det hænger ikke sammen. Nå, jamen tak fordi vi kom alle sammen. Vi er her jo af en grund, og det er, at vi efter langt arbejde er blevet færdige med Tornado Prime. Vi havde mange dialoger omkring, hvad var det egentlig for et spil, vi skulle lave. Og da valget så faldt på Tornado, så tror jeg faktisk, næsten alle synes, det var ekstremt spændende og ekstremt sjovt at vække sådan en gammel klassiker til live. Det har ikke kunne lykkes uden det gode samarbejde, vi har haft på tværs. Giv hinanden en stor hånd for det her store arbejde, og så er jeg helt sikker på, at alle tager godt imod det her spil. Det er altså en stor dag efter 10 måneder. Det mest overraskende, det er, hvor meget arbejde der er på tværs af afdelingerne. Jeg er specielt stolt af vores energi, den kærlighed, vi lægger i spillene. Det er et sindssygt godt produkt. Der er dybde i det. Der er mange scener, mange features. Det er lidt vemodigt at sige farvel til det. Man har været inde i en verden af tornadoer og karakterer, og så starter der en ny verden op.